Vi står på Augustenborg Rideskole, hvor vi skal se lidt af den daglige rutinetræning. I dag har vi 2 ryttere, og det er Line Koring Lund på Lærkegårdens Phoenix og Bjarne Iversen på Lammehavens Don Pedro, som bliver kaldt Sjuf i daglig tale. Lærkegårdens Phoenix er efter Gribaldi, og det er en meget fin hest. Det er en tavlehest, som virkelig er noget at se på. Det I ser her på rideskolen, det er Line Koring Lund, som rider på Lærkegårdens Phoenix. De er lige i en pæn samlet galop. Kontragalop? Ja, kontragalop. Nej, tak. Så går vi lige videre. Lena. Til Bjarne Iversen. Lena, hun vil heller gerne. Bjarne Iversen på Lammehavens Don Pedro. Lille samlet trav. Det er jo en yndelig trav. Det er kun træning. Så går vi lige videre til Lærkegårdens igen. Og det går jo lige så fint. Nu er de gået over i. Jeg kan melde herfra, at vejrtilstanden den er lidt usikker. Jeg mærker nogle regndråber, men vi håber, det bliver bedre. Og tilbage til Lærkegårdens Phoenix. Og der har vi. Der er ikke. Jeg kan ikke finde den. Det regner lidt, men. Hvad fanden? Så er lige kontragalop på den anden side. Indimellem vil jeg godt lige have, at jeg lige fører en joke af, så jeg kommer lige med. Ja, og her ser vi jo de 2 her, som selv har tilredet deres heste. Og bliver jo ikke bygget på en dag. Nej, de lavede vel også noget om natten. De lavede vel ikke kun noget om dagen. Den blev kun bygget på dagen, og bygget om natten. Ja, så slutter vi lige her på vores lille udsættelse. Konvergentum. Som bliver lagt på nettet. Ja, og vi er fortsat på Augustenborg Rideskole, hvor vi har 2 dygtige rytter, som er i gang med at træne. Og det ser jo rigtig godt ud. Her har vi først Line Koring Lund på Lærkegårdens Phoenix, og efterfulgt af Bjarne Iversen på Lammehavens Don Pedro. Og i forbindelse med renovering af hjemmesiden skal vi have en lille video til den. Og det er så denne. Bjarne, han giver os en pirouette. Og Line laver lidt hvad? Ja, og det er det, man gør her, når man slutter for at bøje hesten lidt igennem. Så se Line, hun følger virkelig godt hestens takt. Dog blev født lige lidt bange der, men man er ikke ung hest på ingen tid. Line har også reddet i mange år, og det skal man for at ride så godt som muligt. Ja, der så hun lige. 15 år har Line reddet. Og det er jo meget, når man kun er 18. Ja. Så er vi Bjarne igen. Bjarne, han har jo selv købt Sjuf, som vi kalder den her på stedet, til hængstekåren. Og så har han selv reddet den op. Far, alt hvad den kan. Faren er Don Sjuf. Det er derfor, den bliver kaldt Sjuf, og det har han kaldt den lige siden den kom hjem. Så er der han starter mange landstævner, og kun med gode resultater. Og vi er stolte af at have ham her på stedet. Han er vores ridlærer i daglige. Til de gode rytter. Og jeg får blandt andet undervisning af ham. Men det siger jeg jo sig selv. Ja. Det er lige samme galop. Og der skal virkelig meget rutine til at ride i regnvejr. For regnvejr, det er jo helt det samme som alle andre. Man bliver våd for det første, og hesten den får vand i øjnene. Her har vi Line Koring Lund igen på Lærkegårdens Phoenix, som så i en god dynamisk trav. Med et fint læring. Lærkegårdens Phoenix har jo startet en masse stævner, også med gode resultater, og er lige omkørt nu en del. Det er rigtig fint. Det var så lige der lige vil være med. Skeden. Så der blev den lige dum. Den skeden snemmeren på grund af vores paraply. Der blev den lige dum, så nu kommer den i galop igen. Gut. Vores ridlærer Bjarne Iversen er lige i gang med at trave af her i pis regnvejr. Og det skal siges, at hans hest ikke er sort. Den er brun, ligesom dens far Sjufo har den samme fuchsfarve. Og det er ikke en pintusand, den har lidt hvidt oppe i hovedet. Det er nemlig en dansk varmblod renrace. De fineste er Slausen. Ja. Avlet af Clausen. Pause skal der være til en gang imellem, hvor man lige viser, hvor lækker ens hest er, og hvor våd den også er. I forbindelse med, at hjemmesiden skal renoveres,
har vi lige et eksklusivt interview med vores meget dygtige rytter, Line Kåringlund. Line Kåringlund er 18 år, har kørekort, tager tit til stævner på hendes hest, Lærkegården Phoenix, som er efter Gribærlig. Hun kører ikke selv. Hej Line! Hvordan går det? Hun synes, vi er dumme.